Hej. Folk spørger tit, hvordan lægger man en fuge i en revne, og hvad skal man bruge. Så nu tænker jeg nu, at jeg lige prøver at vise det for jer. Man har en fugepatron, hvor der er fugemasse i, akrylfuge, hvor malingen kan hæfte sig ovenpå. Man må ikke bruge silikonfugemasse. Og en fugepistol. Den lægger man i. Så er den klar. Starter man med at lægge fugen i revnen. Tør dine fingre. Nogle de har også en spand med vand med sæbe i, som de lige døber fingrene ned i, inden de går i vand. Jeg har en klud her på siden, og mit finger kører ned ad kanten. Kører strøgene gennemgående igennem fugemassen, så får jeg nogle hakker i fugemassen, og så har jeg en pæn fuge. Det var egentlig faktisk bare det, som jeg lige vil vise jer.